Tiepolo var berømt for at være en meget virtuos og meget hurtig maler. Og man kan godt se på det her billede, det er næsten blæret, malet så ubesværet af det. De enkelte penselstrøg er meget tydelige og ser ud som om de er sat, hvor de er i første forsøg. Men på en røntgenoptagelse kan vi alligevel se, at der trods alt er foretaget nogle ændringer i maleriet. Oprindeligt har Aeneas fremstrakte arm været malet en lille smule højere oppe. Og en anden sjov ting er, at Lavinias hånd her var oprindeligt malet hernede, og så ud som om hun rørte eller greb fat i ringen. Og så har Tiepolo ændret den til, at hun rækker den frem med håndfladen opad. En anden ændring i baggrunden er, at balustraden øverst oppe her har været malet næsten helt hen til hendes hoved, hvor den nu bliver afgrænset af søjlen. En anden karakteristisk ting ved billedet er de mange konturer, der er rundt omkring, som kan få billedet til at virke næsten som om det er en farvelagt tegning. En teknik, som er næsten fuldstændig identisk med det her, finder vi i Tiepolos søn Giovanni Domenicos billede af Pulcinellas triumf.